Hej Finn! Tusind mange gange tillykke med dit 25-års jubilæum! Og tak for det kæmpe arbejde, du gør som forstander på Ringe Efterskole. Ikke kun som forstander, men også som ven til personale og til alle de elever især, som du har haft igennem tiden. Du gør et kæmpe stykke arbejde og et meget specielt stykke arbejde som forstander. Og det er bare så vigtigt for skolen. Ja. Ja. Vi er som tidligere ringelever meget glade for alt det engagement, du lægger i eleverne. Ja. Du er ikke bare sådan en, der samler penge ind, Ja. som andre forstander. Ja, hvad var det, jeg tænkte på? Du har også været med til at gøre vores år på Rikke helt specielt. Ja, Og du det er har du. en Og vi er personlighed. stolte af at være fra Ringe Vi Efterskole. er mega stolte. Og fra Finns skole. Ja. Ja, og det er ikke kun alle de store ting, du har gjort for skolen igennem året, er også helt fantastisk med alle de nye byggerier og sådan noget. Men det er også især alle de små ting, der gør meget for hvad man husker dig for. Og for at så har du guitarvalgfagshold, og så er du altid lige ude og lufte din hund op i hallen. Og altså alle de der små ting, som gør, at du engagerer dig i skolen og eleverne. Og at man møder dig hver dag. Ja, Ja. det er dejligt. Det er altså ikke alle forstandere, der er sådan, Finn. Nej. Og det skal du vide, Ja. at du er speciel. Mm. Og det er også derfor, at du får lov til at blive der i 25 år. Ja, og mere. Og forhåbentlig 25 år mere. Ja, Ja. det er så sygt. Lige nu er vi i San Jose i Costa Rica. Og der er meget smukt. Og nu filmer jeg lige op mod lyset, så det ikke sikkert, I kan se det. Men prøv at se her. Kan I se det? Ja, det tror jeg godt, det kan. Det er virkelig, virkelig flot her. Ja. Og der er palmer. Og nu skal vi ud og lave kæmpe galashow. Mm. Ja. Mm. Tusind mange gange farvel og tillykke fra os. Farvel! Vi savner Ringe, Ja, vi og vi savner dig, Finn. Og vi savner jer alle sammen. Ja. Ja. Kys fra os!